People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up. Så vil jeg gerne slå fast, at det er i vores øjne en beslutning, der starter og slutter i Nuuk og i Grønland. Grønland er grønlændernes, ingen andres. Muti, du har været meget klar i dine ord. Det er Grønland, der selv skal definere jeres fremtid. Det har vi meget, meget stor respekt for fra dansk side, og det vil jeg egentlig gerne opfordre til, at alle har. Derfor er det også meget vigtigt, at man samarbejder imellem de lande, der har en tæt tilknytning og en venskab og en alliance med hinanden. Vi har samarbejdet med USA i går, i dag, og vi kommer også til at samarbejde med dem i morgen. Grønland er en del af den nordamerikanske kontinent, og derfor er den også i henhold til Monroe-doktrinen også et sted, som amerikanerne ser som et af deres del af verden. En form for et baghave, en form for der, hvor deres forsvar for hele den kontinent skal være. Og derfor har interessen jo altid været der, og derfor kommer vi også til at samarbejde med den i fremtiden. Men det skal også ske på de præmisser, som er grønlændernes, når man skal samarbejde med hinanden. Samarbejde handler om dialog, samarbejde handler om at snakke sammen, samarbejde betyder, at man prøver at finde nogle løsninger.